Hver historie starter med en gnist. Et øjeblik af inspiration. For mig er det multimediedesign. En verden, hvor kunst og teknologi mødes for at skabe magi. Nogle rejser starter og slutter på samme sted, men de oplevelser, der findes imellem, er det, der definerer os. At bestige nye højder i min faglige rejse betyder at tage risici, fortsætte med at lære og stræbe efter at se verden fra nye perspektiver. Ligesom isbad udfordrer kroppen, udfordrer jeg mit kreative sind til at tænke ud af boksen, balancere form og funktion og levere æstetiske løsninger under tryk.